En skøn dag i Heide Park. Så her står vi, lille Christian, ja. Vejret er fantastisk, og der er næsten alt for mange ting, vi kan prøve. Og hvad er marketingvinklen så på det? For et par år siden lavede Brian Knudsen fra Stanford University sammen med et par andre forskere en række forsøg, der viser, hvad der sker i den menneskelige hjerne, når man skal købe et produkt. Forud for forsøget var hver forsøgsperson blevet givet $40. Dem kunne de enten vælge at bruge, eller de kunne beholde dem. I selve forsøget blev man først vist et billede af et produkt. Derefter blev man vist prisen, og man skulle så tage stilling til, om man ville købe det eller ej. Det interessante ved forsøget er, at når forsøgspersonen så et produkt, han kunne lide, så var der en stor aktivitet i den del af hjernen, der hedder nucleus accumbens. Nucleus accumbens er forbundet med forventningen om gevinst og nydelse. Så en stor aktivitet i nucleus accumbens, når du ser et produkt, er altså lige med en produktpræference. Så når en ung mand ser en lækker Lamborghini, er der altså alt andet lige en stor aktivitet i hans nucleus accumbens. Han kan godt lide Lamborghini. Men et er at synes godt om produkt, noget andet er at betale for det. Forsøget viste også noget andet, der er mindst lige så interessant. For hvis kunden efter at have set et dejligt produkt blev vist en alt for høj pris, så var der en stor aktivitet i det, der hedder insula cortex. Insula cortex er forbundet med smerte, angst og foragt. Med andre ord gjorde det altså, set med hjernens perspektiv, lige så ondt på kunden at se en alt for høj pris, som hvis du havde slået ham. I det tilfælde, hvor aktiviteten i insula cortex var for høj, valgte forsøgspersonerne typisk ikke at købe produktet, uanset om de havde syntes godt om det. Så hvis prisen for Lamborghinien er for høj, så vælger den unge mand typisk ikke at købe den. To af forskerne bag disse undersøgelser har også forsket i sammenhængen mellem fordelene ved et produkt og smerten ved at betale for det. Konklusionen af denne forskning er, at hvis der i kundens bevidsthed er et alt for tydeligt bånd mellem forbrug og betaling, så bliver han ikke tilfreds. Men hvor stiller det så os? Jo, da jeg stod foran Heide Park, fuld af forventning, der havde jeg selvfølgelig stadigvæk en smerte ved at skulle betale for billetten. Men efter et par ture i en rutsjebane, der var smerten glemt. Vi kunne også have besøgt en forlystelsespark, hvor der er tydelig sammenhæng mellem udgift og fornøjelse. Her kan du enten betale for hver eneste tur, du skal prøve, eller du kan købe turbånd, og så kan du prøve alt det, du vil resten af dagen. Og hvis du vælger at betale tur for tur, så hver eneste gang knægten op og prøve en ny forlystelse, så tænker du, nu koster det penge, nu koster det penge, nu koster det penge. Hele tiden bliver du mindet om, at nu koster det penge. Det kan endda være, at du begynder at tænke sådan noget som, jamen har du ikke lige prøvet den der? Er du sikker på, at den er noget for dig? For nu koster det penge. Mens irritationen tydeligt stråler ud af øjnene på dig. Det bliver selvfølgelig lidt bedre, hvis du kører turbånd. Så skal du kun betale én gang, og så kan knægten prøve lige så meget, han har lyst hele dagen. Men han skal alligevel rende rundt med et armbånd, som tydeligt minder jeg om, at nu har jeg altså brugt alle de her penge på de her forlystelser, så nu skal I sgu også sørge for at få det brugt, for at pengene kan holdes hjem. Så uanset om man vælger at betale tur for tur, eller man vælger turbånd, så er der alligevel en tydelig forbindelse mellem fornøjelse og udgift. Det gør hurtigt, at dagen bliver træls. Rigtig træls. Irritationen bliver stor, og der kan skabes en kløft mellem dig og din familie. Måske var det i virkeligheden bedre at have besøgt den anden park, hvor det hele var inklusiv. Også selvom det på bundlinjen måske havde kostet lidt mere i kroner og øre, fordi din kundes tilfredshed havde nok været større. Og nu tænker du måske, hvad har forlystelsespakker med min virksomhed at gøre? Så lad os tage et andet eksempel. Den tunge ende af bilbranchen. Her er den helt store trend, at man kan lease lastbiler. Ingen ønsker at eje, alle ønsker at leje. Og grundlæggende er der to måder at lease en lastbil på. Man kan enten gøre det på en traditionel leasingkontrakt, hvor man faktisk kun betaler for at have ejendomsretten i en periode, og alle udgifter, der kommer derover, det må man selv stå for. Man kan også tage en operationel leasing, hvor man betaler et fast beløb per måned, og så er både ejendomsret, service, reparationer, det hele inklusiv for et fast beløb hver måned. Så lad os tage et illustrerende eksempel. En vognmand har leaset en lastvogn på en almindelig kontrakt. Han betaler et fast beløb hver måned, men får faktisk kun ejendomsretten for det. Resten af udgifter, som service og reparationer, må han selv stå for. En dag er han på motorvejen. Han møder et vejarbejde, og han bliver tvunget til at køre en omvej. For hver gang kilometertælleren tæller en kilometer mere, tænker han, nu koster det penge, nu koster det penge, nu koster det penge. For han ved, at for hver kilometer bilen kører, så koster det ham penge. Han kunne også have leaset lastbilen på en operationel leasingkontrakt. Så havde han betalt et fast månedligt beløb, og så havde ejendomsret, service, reparationer
været med for det ene faste månedlige beløb. Bevares. Omvejen havde stadig været træls. Det var jo en omvej. Men han var ikke på samme måde blevet mindet om, at det kostede penge. Han havde jo allerede betalt de kilometer. Så et eller andet sted havde de ekstra kilometer jo været gratis for ham. Og nej, det gælder ikke bare for forlystelsespakker og lastvognsbranchen. Det gælder også i personvognsbranchen. Din virksomhed. Ja, faktisk i alle brancher. Så lad os tage nogle flere eksempler. Selvom det danske skatteniveau ligger blandt de højeste i verden, så oplever de fleste danskere det alligevel som gratis at komme på sygehus. Og det er jo paradoksalt, at betale verdens højeste pris for noget, man alligevel oplever som gratis. I hvert fald understreg det, hvad det kan gøre for din kunders tilfredshed, hvis du kan fjerne den direkte kobling mellem forbrug og betaling. Et andet fantastisk eksempel er telefoni, hvor du enten kan have et traditionelt abonnement, så er fuldstændig forbrugsafregnet, så hver minut du ringer, hver sms du sender, det er forbrugsafregnet. Du kan også have et fast abonnement, hvor du betaler en fast månedlig pris, og næsten uanset hvor meget du ringer, og uanset hvor mange sms'er og mms'er du sender, så er det samme pris. Så kan du skrive sms'er til tomlerne bløder, og det kan da være, at du får lyst til at ringe til mor. Så uanset om du skal sælge telefonabonnementer, udleje lastbiler eller drive en forlystelsespark, så er der altså to pointer. 1. Når kunden skal betale for produktet, så sørg for at henlede hans opmærksomhed på forventningens glæde. 2. Når han efterfølgende skal bruge produktet, så undgå, at han tænker for meget på udgifterne. Med andre ord, hvis du skal gøre livet sur for din kunde, så sørg for at sælge tingene forbrugsafhængigt. Og hvis vi så lige skal vende tilbage til udgangspunktet. Har du så nogensinde spekuleret i, hvorfor giftshops altid er placeret i enden af en rutsjebane eller en anden vild forlystelse? Det er fordi, når han først har været oppe i rutsjebanen, så pumper adrenalinen og oxytocinniveauet højt, og der, lige der, kan du få ham til at betale for hvad som helst. Han kan endda finde på at bruge 7 euro på et skaldet billede af sig selv i en rutsjebane.